Stedet her er Mellerup færgeoverfart, hvor man kan komme over Randers Fjord med en hyggelig lille færge til Nordenfjord siden, bortset fra at færgefarten er indstillet nu, fordi at der er en uartig lille hund, der garanteret hedder Billy. Billy Boy. Fordi den er faktisk løbet hjemmefra, så vidt jeg ved. Jeg tror faktisk, jeg kender den. Jeg tror, det er Billy, Peter, det her. Jeg gør? Det tror jeg også. Fordi færgen er indstillet. Så for pendlere er det jo ikke sådan helt fedt, at man ikke kan komme over fjorden. Der ligger blandt andet en arbejdsplads, Mellerup, efter skole derovre. Men det, jeg vil sige, det er, at det er en smadret hyggelig tur, hvis man sidder og keder sig i et sommerhus, og så tager den her minifærge med plads til højst 4-5 biler, og så eventuelt kører til Randers, og så rundt til Mols, eller hvor man nu har sit sommerhus. Der er også en tilsvarende færge lidt længere ude ved Udbyhøj, som også er på samme måde en fin dagtur rundt. Man kan se, der ligger faktisk isflager heroppe. Og det må simpelthen være, fordi der har været højvand på et tidspunkt, hvor isen er blevet smidt op på land. Og helt op på bilen står der faktisk også is. Der er en 10-15 km op til Randers. Den her vej er Randers Fjord. Hvor man så også har en 10 km op den modsatte vej til Kattegat og Udbyhøj. Færgefart ligger med en tilsvarende lille færge som den, der er her ud til. Op til nordsiden. Fin udflugt, hvis man ligger i sommerhus et eller andet sted her på Djursland og godt vil have en dagtur ud af det. Lige herover er et af de kendte steder for at fange sild i sæsonen, som lystfisker, hvor man snilt kan fange en halv spand på de rigtige tidspunkter. Og det kan man tjekke lidt med de sites, der er på nettet, hvornår det er bedste tidspunkt. Men det er noget med at tage den dæmning her, og så op langs med. Jeg mener, man kan køre med en bil, og så er der nogle gange sildeventyr lige hernede. Silden trækker op for at yngle i brakvandet her i fjorden. Og der kan være rigtig mange. Jeg har selv prøvet det en enkelt gang, hvor vi fangede et par stykker, men det var så lige fordi, der ikke var sildestimer på det tidspunkt. Og så er der så også et fjordcenter heroppe, hvor man blandt andet kan lege både, og sikkert også få nogle oplysninger om, hvornår det er godt at fange sild. Og hvis man er lidt kvik, så kan man sikkert også ringe derop og høre, om det er nu, der er sildefiskeri eller ej, fordi det er meget enten eller. En lidt meget isoleret område her på det nordlige Djursland, og lidt spændende, hvis man er ude på at se natur, men også trist og kedeligt, hvis man ligesom har de briller på, men meget isoleret område.